Jo. Har du smag? Ja. Synes du, folk har taget godt imod dig? Ja, det synes jeg. Især? Ja. Det er hyggeligt, du begynder at hænge ud med os. Ja, det er godt. Ikke lønne dig. Se, hvis man har boet her. Det vil jeg gøre alt for. Det er faktisk lækkert, jo. Helt vanvittigt. Hvor meget tror du? Jeg er så dårlig til sådan noget med pris og huse. Det ved jeg ikke. Jeg vil sige 7 millioner. Måske. Så er det ikke det meget realistisk bud? Jo. De har så altså sparet på bilerne. Steder. Du skal altså bare sige til, hvis du har brug for at snakke om det der med din far og Anna og sådan noget. Ja, men jeg faktisk rarer, synes jeg, nogle gange var bare sådan ikke snakke om det, eller tænke over det. Bare sådan altså fucking sygt at komme, altså der fordi på efterskolen, man er fucking tæt med alle. Og så starte på det der fucking stenere gymnasie, hvor alle er overfladiske, og ingen sådan er rigtige venner. Nej, jeg forstår, hvad du mener. Altså, du har sådan 50 ligegyldige venner. Det er hyggeligt, at du kan drikke dig fuld med dem. Det er chilleren. Men sådan... Det er ikke engang. Altså, jo, det griner, at drikke sig stiv med dem, men sådan... Ja. Det gør vel lidt ensomt. Ja. Så drenge eller sådan... Folk på vores alder er fucking lort til sådan... Snak sammen, synes jeg. Eller sådan, også på efterskolen, der var mest dem, jeg sådan... Langt hen over året havde snakket med. Så... Det er drenge bare fucking generelt dårligt, synes jeg. Jeg er fandme nice, du tager godt imod mig. Selvfølgelig. Jeg havde det faktisk meget godt i folkeskolen, synes jeg. Også med Palme og sådan noget. Mm. Det var fucking mærkeligt. Kom vi til at kysse? Ja, i går. I år. Altså, det føles for hende? Det ved jeg ikke. Jeg synes ikke lige, jeg kan forholde mig til det sådan. Ja. Det kan jeg godt forstå. Jeg tror også... Altså, det virkede fucking meget, som om Martha flyttede med mig i dag. Altså, inden du kom. Martha? Vores Martha? Ja, ja. Det mener gjorde, det? Jeg mener det. Det bliver underligt. Jeg har aldrig set din flirt. Det kunne jeg ikke forestille mig. Det kan være, du får det at se en dag. Har du været sammen med en? Mart? Ja. Nej. Det tror du godt, jeg er. Ej, det er slet ikke min type. Men din type? Det ved jeg ikke. Jeg lover, hun flyttede med mig tidligere. Tror du ikke alle på? Du kan spørge kameraholdet, de har alle sammen set det. De ser det hele, de har også set det med Palma. De ser for meget. Det er for skørt, man. Ja. Bare tænkt lidt over, ikke? Mm. Vil du lige holde min kaffe? Er det ikke lækkert? Det er fucking lækkert. Du skal virkelig... Du skal lige... Jeg kan slet ikke opføre for mig endnu, at du har den her båd. Jeg tænker, når vi er færdige næste år, skal vi ud og sejle lidt. Jeg skal i hvert fald. Nej, men det skal vi. Det skal vi så meget. Jeg er virkelig frisk. Er du okay? Ja. Mhm. Med hovedpine? Ja. Ja, jeg tror bare, det er sådan en blanding af træthed og... ikke nok søvn og bare alt sådan noget. Jeg er bare udkørt, tror jeg. Ja. Var det derfor, du ikke kom i går? Ja, sådan lidt. Ja. Jeg ved ikke lige maks mange mennesker, og sådan... Kunne det ikke lige vores skud? Støvende. Hvad med Alma Palma og sådan noget? Går det fint? Mhm. Jo, det går rigtig godt. Snakkede lige i går, men altså, det var bare det sådan... Det var... Ja, det var lige... Det er ikke derfor, du ikke kom? Nej, overhovedet ikke. Hvorfor? Vi blev ked af det i går, eller? Nej, overhovedet ikke. Jeg tror, hun havde det ret sjovt. Godt. Hvad med... Anemone med, Anna og hendes veninder? Det var på Rachelien. Hvad? Girak vodka. Sige. Af flasken. Jeg tror, de var ret fulde. Ja. Den ene var i hvert fald. Jeg skal også lige snakke med hende. Ja, inden i næste dag, så kan jeg mærke. Ja, jeg tror bare,
du nok bare lige gang med at opdage en masse nye ting. Ja. Savner hun dig ikke også bare? Jo, det tror jeg. Jeg tror også, det ligger meget det der med, at hun bare savner at bo med mig og vågne op sammen og sådan noget, ikke? Jo. Men hun forstår også godt, at det kan med, det giver ikke nogen mening at gøre. Eller det fungerer ikke. Ja. Nå, for hende. Ja. Vi finder ud af det. Nå, jeg løber lige hurtigt ind og sørger for, at vi kan sejle videre. Ja. Skal vi ikke finde et sted at bade? Jo, vi må sådan. Gik sgu ikke særlig godt med det rygestop der, hva'? Nej, overhovedet ikke. Ja. Sådan er det. Det vidste jeg også godt lidt på en eller anden måde, ikke? Jo. Det vidste man nok godt. Ja. Hvad sker der egentlig med dig og Palme? Reservationen? Altså, den der dag, hvor vi havde mødtes og snakket efter, du var meget fuld, ikke? Mm. Der mødte jeg hende på vej ud af det der område, fordi hun havde fået at vide, at jeg havde været sammen med Martha. Shit. Og så snakkede vi og sådan noget, og så endte hun med at fortælle om det der rygte, og at det var sandt. At hun var blevet gravid, mens vi var sammen. Sådan abort. Og så... det var lidt noget lort, det hele. Og så mødtes vi... Var det hit? Dagen efter, eller... Nej, det var ikke mit. Det er derfor, jeg ikke har vidst det. Men så mødtes vi dagen efter og snakkede om det, og så sagde hun... Eller så snakkede vi bare, og så sagde jeg bare til hende, at jeg kunne ikke... Det ville... Jeg kunne ikke få det til at fungere lige nu, i hvert fald. Så. Det var også fair nok. Ja. Så ikke lige nu kommer der ikke til at ske noget. Ja, sådan er det sgu. Men fucking skørt, så for et par dage siden, ikke? Forleden, der var jeg hjemme hos Martha. Ja, jeg ved godt hvorfor. Og så mens jeg var der, vi sad bare og snakkede. Men så kom både Anemona og Palma, og de måtte ligesom ikke vide, at jeg var der. Så det endte med at gemme mig i 2 timer under hendes søsters dyne. Det mener du ikke? Jo, og de troede ligesom, at jeg var søsteren, der lå og sov med din. Ej, det var... Fuck, hvor kaos. Ja, virkelig kaos. Fuck, hvor gik det. Var derfor, jeg ikke kunne komme ud og spille fodbold. Var det derfor? Ja. Var det, du lå inde på Martins søsterværelse? Ja, fedt. Storsøster. Ja. Jeg har det bare... Jeg kan mærke, at jeg har det rimelig chillet, når jeg er sammen med hende. Der skal ikke ske noget sådan seriøst mellem os, men det er hyggeligt. Ej, det lyder fucking nice. Det lyder fucking nice, faktisk. Det er det også. Men godt de skal ikke vide det, de andre piger. Det skal de fandme ikke. Nej, det kan jeg godt se. Stop med at ryge. Lidt. Ja, du ryger også meget. Jamen, det er det. Jeg ryger faktisk normalt kun til fester. Jeg ved ikke. Lidt andet. Det kan hurtigt gå op, ikke? Altså sådan, så er du sammen med mig, og jeg tager en cigaret. Ja, så tænder ja. Du også en cigaret, ikke? Jo. Det bliver tit, det er sådan en morgen. Ja. Jeg kan mærke lige sådan noget... Sådan... Altså sådan... Jeg kan godt lide, at de artigt gamle ting. Ja, også mig. Det synes jeg var fucking nice. Det var luksus. Vi har 2 år tilbage. Skal vi shotgun den? Det er det, jeg tænker. Jeg har nøgler. Perfekt. Åh, det var fucking smooth. Ej, vent lige. Jeg skal lige åbne den ordentligt, tror jeg. Tre. Nå, okay. 2. 1. Den er, hallo, den er ubrugt. Eller den er uåbnet, hvad hedder det? Nej, jeg har den. What the fuck? What the fuck? Den er bare, der var sådan noget. Fuck, det er så lykkeligt. Prøv at se bakken. Og lidt til tjekke. Jeg er næsten sammen med. Fuck, kan jeg godt mærke det hele nu. Shit. Vil du rinse mig af? Ja. Pigerne på vej i seng.
Det ligner det i hvert fald lidt, ikke? Ja, bundet er lidt ved at dø. Ja. Jan, jeg skal faktisk lige snakke med dig. Hvad så? Det er fordi, at Maja Palme kysset til Martas fest på Brasseriet. Jeg ved ikke, det vil jeg bare lige gerne sige til dig. Det gad jeg ikke rigtig holde hemmeligt. Mm. Hvorfor? For sjov, eller hvad? Nej. Altså sådan, jeg kunne aldrig vende på at bare kysse, eller bolle med, altså din ekskæreste. Altså. Det vi har, vi bolle med hende? Nej, vi har kun kysset. Men altså, det er ikke bare, det er ikke fordi, at vi kommer til at bare sådan, og vi har også kun kysset, men jeg ved heller ikke, altså. Det er sådan bare, hun bare ret sød, synes jeg. Så det er ikke bare bold med en anden, for at have det grineren. Ja. Jeg ved ikke. Jeg ved ikke helt lige, hvad jeg skal sige. Nej. Det er mærkeligt. Jamen, det er, altså, det er fucking mærkeligt. Det ved jeg også godt. Du er åben. Sig, hvad sker der? Jeg smutter. Hvorhen? Flytte. Sig, hvad laver du? Stop nu. Stop af. Hvad sker der? Theo? Det er min skyld. Hvad er din skyld? Det er min skyld, at Annas liv er udlagt. Slap af. Theo. Tag nu ro. Det var så nice lige at se hende. Ha' det godt og sådan noget. Ja. Det forstår jeg godt. Du er en god storbror, Theo. Det ved jeg sgu nu ikke lige helt. Jo, du er interesseret og bekymret. Du vil gerne se Mace's Life med hende. Det synes jeg. Skal vi tage runddelen? Drikke nogle øl på de andre? Mhm. Det kan vi godt. Jeg ved ikke, jeg kunne faktisk også gå lidt over og bare se hjem. Tænk det nok. Det er fandme svært at læse for tiden, så jeg ved ikke, hvad der sker. Du tager ikke slet ikke ud længere? Nej. Jeg ved ikke, jeg har det bare.
Jeg har det bare ret dårligt. Altså, er det med Palme eller hvad? Nej. Faktisk ikke. Ikke rigtigt. Men Tio, det, altså, det, du minder slet ikke om dig selv, eller så? Jeg smadrede mit hoved på arbejde. Og det gør fucking ondt. Så du har fået en hjernerystelse, eller hvad? Nej, det er den næste, tror jeg ikke. Altså, du snakker med din læge til, fordi det er ikke særlig for sjovt, sådan noget. Jeg har en veninde, der slog hovedet en gang og ikke rigtig gjorde noget ved det. Og endte med, da hun så tog til lægen og fandt ud af, at hun ligesom bare havde udskudt hele det der forløb og skulle ligge et halvt år derhjemme og høre podcast, fordi hun ikke kunne noget. Altså, har du været til lægen og sådan noget? Ja. Han mand sagde, det ikke var noget. Han sagde, det var bare et slag mod hovedet. Du skulle ikke have noget smertestillende? Jeg har lidt panodiler på mig en gang imellem, og sådan, så når det gør rigtig ondt, så tager det lidt, men det er ikke så meget over det. Okay. Så hvad så? Vil du bare hjem, eller hvad? Ja. Det tror jeg. Men altså, jeg synes bare, at tage ud og fyr den af. Drikke en øl for mig. Jeg får slet ikke set dig til, hvis ikke jeg laver noget med dig. Jeg vil altså hellere hænge med dig, end jeg vil over og sidde og drikke øl med Zoe Vincent. Nice. Det er altså, jeg vil også gerne. Det er bare, jeg gider ikke træk dig med, hvis ikke du magter. Nej, men skal du ikke tænke på. Så lad os blande noget slik eller et eller andet. Ja. Så jeg må slappe af. Ja. Lad os gøre det. Bare gør det. Hvorfor siger du ikke noget til? Nu kan jeg bare ud. Theo? Hvad så? Hey. Du er blevet lidt fuld, hva'? Jeg er fucking elsker dig, mand. Jeg er lige ude, Theo, men jeg tror ikke... Du er ude af den, jeg kommer lige med. Jamen, hold lige lidt igen, Basse. Thank you.